cinéma. 42 cinéma. Du ved sådan noget, der synes, der er kendt. Jeg vil næve station. Ja. Smagte det okay? Ikke smagte det godt. Mamma! Åh, min far! Ja! Mamma! Vi tjæser den lande den, og spiller, har du spiller også, der er spiller ikke mere. Jeg er besværligt spiller. Der er en kendt smag. Mm-hmm.